Fis fra Belgien. Ham og hans kammerat, de kørte godt 900 km for at komme op og fiske i en uge. Og han er en 82 år gammel, ham her. Og har dårlig ryg og alt muligt, fordi han er gammel brolægger. Ellers ville man jo nok rejse sig op for, når der var bid. Men han skal passe lidt på. Han hedder Henri. Eller Henri. Ah, old man. It's a good fish. Bøvle, når man har lovlig ryggen. Jeg ved, at han selv ville klare det, ellers han skulle få stolt til noget andet. Yes! Good fish! Yeah, right? Ja. Yeah. Yeah. Hey. Bare ja. Op. Paris, ici. Ah! J'appelle Camarade. Un capote? Cassi. Okay. Ici, Cassi. Là. Ja. Han har haft en stor en på også, men den har revet det hele mere eller mindre i stykker for ham. Og så mister han den selvfølgelig. Ja. Der var dræberen. Jo. Foto. Show me the fish. Ja, okay. Ja, under momentet. Jo, good fish for Belgium. Thank you. Merci.